sidder med boller din mor i øvrigt. Jeg knupper din mor din svans. Hvorfor? Hvad skal I snakke sådan der til mig? Hvad fuck er det for sko, du har på din lille der snarer, mand? Hvorfor skal du snakke sådan der til mig? Hvorfor har du to forskellige sko på din arbejde? Knap din mor din lille luder. Hvor gammel er det, du er? Hvor fuck har du dig, din svans? Giv mig. Hvad siger du? Lad mig filme, jeg knipper din mor. Hold kappen, hold kappen. Hvad er det, der er problemet, gutter? Hvad laver du her, din svans? Må jeg få en autograf? Jeg kæmpe fandt din lille luder om. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Hvad kan jeg hjælpe dig med? I skal gå for mig. I skal gå for mig. Aldrig ja. Prøv at vente til en gang. Hallo, jeg er dobbelt så høj som dig. Fuck dig, din lille knipper dig. Koran, jeg knipper dig. Har du læst Koran? Ja, jeg har læst. Okay, må man gerne snakke så gennem til andre mennesker? Hvad er det, du sender min prop i tekster for? Han spurgte dig, Sakaria. Hvad så? Slet ikke vidste, når jeg knipper dig. Koran skal jeg have dig. Det er det, du har filmer. Åh, fuck, du slet. Slet ikke sit svans. Hvor er din svans, din lille luder? Din mor er en luder. Holder din mor en luder? Er det hun ikke? Holder hun ikke? Nej. Koran, hun er en luder. Hvad siger du? Koran, hun er en luder. Hvorfor snakker du så grimt? Fuck dig, din luder. Hvor gammel er det, du er? Nej, nu spørger jeg dig faktisk helt søst. Fuck dig, din svans er 14. Hvorfor er det, du snakker så grimt? For du er en lille luder. Nej, det er jeg ikke, man. Kan du godt lide bacon svæb? Jeg elsker bacon svæb. Er du ikke en svans? Er du ikke, at det er halalægt? Aldrig, det ikke er. Er Bækkes ved at holde af dit liv? Hvor tror du, det skal hente dig? Jeg skal videre. Tror du, jeg er færdig med dig? Martha, vi skal gå en tur med. Du er velkommen til at tage med. Jeg skal videre. Det er lille svans, så jeg knipper dig. Hvad siger du? Hvor gammel er du? Prøv at komme herinde. Hvad er det, du lyder? Kom. Hallo. Prøv at høre her. Kom nu, man. Lad os klappe ned i mig, din luder. Jeg dræber din mor. Prøv at se, hvor høj jeg er i forhold til dig. Jeg er 1,86. Du er 1,40. Jeg er 1,86. Du tjekker på den her. Det gør jeg. Jeg lægger den på Facebook. Jeg knæpper din mor, så du ikke kan tjekke dig. Jeg skyder din mor. Kom på, brokker! Lad bygge med mig. Fuck, hvad er det med mig? Brokker! Din mor luder. Ja, desværre er der sådan nogle typer i Danmark. Desværre. Lad os håbe, det bliver bedre med årene, ikke?